spiller kontrabas. Jeg er koreograf, og jeg er danser, og jeg er så også iscenesætter. Jeg er komponisten og ansvaret for alle kontrabasserne, der henholdsvis er det store orkester, og så de forskellige solister, der er spredt lidt ud over forestillingen. Jeg er projektkoordinator. Det er også mig, der har udviklet konceptet her med at iscenesætte lang linje. I 1801, der var B&V ligger nu, det var simpelthen en kæmpe slagplads. Der lå den britiske flåde Armada, og den danske flåde var ikke særlig vel forberedt. Nej. Så de fik rigtig mange tæv. Blandt andet af Lord Nelson, som er den berømte historie, hvor han vender kigger den for det blinde øje og ignorerer ordrene om at trække flåden, den engelske flåde, tilbage. Vi har 4 fantastisk smukke sejlskibe, blandt andet Georg Stage og dem, der hedder De Forenede Sejlskibe. Og enorme mængder af kontrabasser, ca. 50 dansere, som kommer fra hele verden. Og de skal danse på sådan nogle tømmerflåder, der flyder rundt ude i havnen. Og så skal de også danse på de store sejlskibe. Blandt andet har vi en gruppe aerial dancers, der kommer blandt andet fra USA, men også fra København. Som danser i masterne. Vi har vores installationskunstner Thomas Jørgensen, og han har fremstillet sådan nogle gigantiske ildspyende kanoner, som også ligger og flyder rundt ude i havnebassinet, og vi antager, at de forsøger at skyde efter skibene. Det vil vise sig. Så har vi et helt fantastisk scoop. Vi har fået Forborg Kanonerlag til at komme til byen, og de har simpelthen autentiske kostymer uniformer fra 1801, og de medbringer deres egen kanon i en trailer. Jeg vil skrive musikken. Den er sådan set altså færdig. Altså, der er nogle elementer, der mangler at blive skrevet ned, og nogle elementer, der mangler at blive indøvet med dem, der nu skal spille det, så der er nogle øver i næste uge. Men som udgangspunkt er det skrevet ned, det er delt ind i. Det er bestyret med lyssignaler, som kan blinke i forskellige hastigheder. Og hver lyssignal er signal til, at de skal spille et bestemt element eller effekt. Så er der altså alle de her dansere, som kommer væltende. De kommer så først i næste uge, de fleste af dem fra alle mulige lande. Og der har vi så 4 dage til sådan en virkelig intensiv prøveperiode. Thomas, vores lyskunstner, han skal sætte lys op over hele byen inden for et par timer der på fredag, sådan på alle sejlskibene og ude på den gamle marinestation på Holmen, hvor vi sætter lys på nogle af de rigtig gamle bygninger, der ligger derude. Vi arbejder meget i et improviseret rum, hvor der er plads til utrolig meget improvisation, og det er der også lagt ind, det er derfor, det bliver styret med signaler, sådan at der er forskellige dele, der kan, altså musikkens, for musikkens vedkommende, ikke? Der er forskellige dele, der er fuldstændig frit for dem at spille, hvad de skal gøre, og så videre, alle de medvirkende. Og det, der kræver det, at alle medvirkende på en eller anden måde føler, at de har noget at komme med, og som kan bruges, og at de føler, at de er en del af en helhed også. Så det, der er fantastisk, det er, at vi ligesom har rigtig mange ting, der foregår samtidig. Ja. Og ligesom det hele er virkelig en live oplevelse, hvor jeg som mig, der styrer slagets gang med en walkie-talkie, og ja. Det vil jo så sige, at vi har mulighed for ligesom at arbejde med de ting, der rent faktisk sker, og ligesom forventer, at alle er til stede, altså inklusiv skibskaptajnerne og så videre, hvor de også leger med deres elementer. Ja, det tager mange mennesker på en eller anden måde at fylde det offentlige rum op, også på en måde, men det er ikke kun det, det er også hele den der glæde af at se så mange mennesker lave noget sammen. Det synes jeg er en fantastisk ting ved det. Altså for mig, det sociale i det. Og det er jo netop, der kommer 50 dansere og 100 kontrabassister. Vi bringer folk sammen fra mange forskellige lande og fra mange forskellige aktivitetsområder. Og i det her tilfælde, så bliver resultatet jo så også, at det er en gratis event, som er åben for alle københavnere og turister, og folk skal bare komme ned på Toldboden. Det er så den 17. august, altså fredag den 17. august kl. 21. Kom ned til Toldboden, og hvis I ikke ved, hvor Toldboden er, så er det altså lige midt mellem Dronningens Slot og Den Lille Havfrue. Så bare gå ned langs vandet, så kommer Toldboden, som er et fantastisk smukt område, og der møder I så 100 kontrabassister og en frygtelig masse dejlige dansere fra hele verden. Gaseksplosioner. Og nogle eksplosioner og nogle fabelagtigt smukke skibe, og sikkert også sådan, det løser.